Så altså, den kunne vi ikke vise i år. Så vi har en god bekendt af os, har stillet den her til rådighed, og vi kan høre den. Det er næsten det bedste af det hele. Og det er altså ikke en hvilket som helst motorcykel her. Han hedder Kim Basse. Og for Juelsminde. Det er Og fjertfald. han er en rigtig god katteist. Har op til flere andre sjove maskiner til at stå derhjemme. Og vi har taget kåben af på den anden side. Og når vi nu prøver at starte den op, så kan I også gå rundt og kigge. Man kan komme til at kigge ind på kraftværket derinde. Det er vel næsten unødvendigt at fortælle jer, der er her, ligesom hvad det er her for noget, fordi at mange af jer med næsten måske mere i detaljer om, hvad det her er for et apparat, end jeg gør. Men det er i hvert fald det ypperste af det ypperste, vi kan fremtrylle for Ducati-fabrikkerne. Og det er det tætteste, vi overhovedet kan få fat i noget, der kommer ud fra racerbanen MotoGP. Og den har det, man kalder ganske molevitten. Der er ikke overladt noget til tilfældigheden her. Det er alt det dyrt i affjedring. En motor, der skulle på papiret slippe 200 plus heste. Det vil sige, at de forventer, at der er 200 heste på baghjulet. Der er jo den lille finesse ved sådan en her, som man vil give